them, I just wanna shine and I gotta let it show. Show up on the scene, walk right through the door. Got a nigga on repeat, it's my double up flow. Hej og velkommen til min kanal. I dag vil vi spille noget Warcraft. Ja, jeg har så den her robot. Jeg har næsten lige lavet den. Jeg synes nu, den er meget god, når jeg spiller med den. Det er en SMG og Walker. Den kan i hvert fald holde til noget. Den skal og det hele. Og den ser da fint ud. Ja. Nu skal jeg lige vise jer, hvor god den er. Så vi går lige ind i en battle. En klassisk. Okay. Så skal vi lige vente. Så er vi inde. Okay. Ja. Der er vores Mega Man. Han har mange hjul, men ja, han ser det fint nok ud. Og alle de andre. Nå, nu kan I lige se, hvordan den er. The battle for Tyhonium Canyon has begun. Walker Licks, altså det er dem, jeg går med. Det er bare sådan nogle kravledem, så kan jeg kravle op af alt muligt. Og så kan man også hoppe med dem. Og alt det der. Sådan, nu hvis jeg trykker mellem hop, så gør jeg sådan, whoop, hopper. Jeg kan også glide hen ad jorden, hvis jeg holder mellemrum inden, når jeg hopper. Så, så glider jeg. Ja. Okay, den kan sgu noget. SMG copter spotted. Megabot spotted. Hvor er vores Mega Man? Han er herinde. Og der er det en motherfucker, jeg skal dræbe. Efter ham. Megabot spotted. SMG copter spotted. Hvor er du? Kom og hjælpe dig. Nå, fik han ham. Nå, han fik ham. Ah, easy. Iskold. Easy peasy. Okay. Det er fandme. SMG hover spotted. Så går vi lige op ad væggen. SMG hover spotted. Shit, han går efter mig. Okay. Har vi ikke nogen healers? De er begge døde. Nej, der er en der. Heal me, my little brother. Yes. Medic hover spotted. Yes. Okay, så jeg tror sgu vi vinder. Nej, jeg skal ikke kill. På det. Yes, jeg fik et kill. Og skal vi få det sidste? Jeg skal bare nok det hjul. Yes, jeg fik 2 kills, og jeg fik Mega Man. Så jeg får ekstra penge, når man får Mega Man. Altså Megabotten. Okay, det var første game. Der fik vi ret mange penge. Okay, ja, vi tager bare et game. Okay, en klassisk. Undskyld, jeg er lidt slået. Stadigvæk. Okay, så er vi jo inde. Og vi har også Mega Man. Så kan det se dårligt ud. Jeg skulle da ikke holde til noget. Jeg har også haft en Mega Man, som var udødelig nærmest. Det var så stor. Bare udødelig. Næsten. The battle for Tyhonium Canyon has begun. Wow, han ser da sjov ud. Jeg har også prøvet at lave sådan en Tesla dart, eller Tesla ting, hvor jeg bare sådan en helikopter med Teslas, det stød sådan, det dæmmer rigtig meget, hvis jeg rammer præcist. Men så har jeg sådan en helikopter, og så fløj jeg så bare ned på dem, og så
Så døde de bare. Ret godt lavet. Mega Man. Okay. Fucking easy. Fuck, vi nakker om. Hurtigt. Det var så ikke lige mig, det fik ham. Det er i orden. Kom nu. Wait. Nu for ham. Hvorfor kan jeg ikke tage ham? Skulle det heller ikke ramme, eller? Åh, det er dårligt. Hjælp mig. Help me. Shit. Yes, jeg fik ham. Lige en ham, den anden fik ham. Medic cruiser spotted. Vi vundet dem lidt. Jeg kan ikke nå til dem. Og den sidste døde. Ja, vi vandt, og jeg fik et kill. Så I kan da se, den her robot, den er sgu ret godt bygget. Jeg har ikke fået inspiration af nogen. Jeg har bare bygget den derudad. Lige udad. Ja. Jeg kan godt lige tage et game mere. Så har vi taget 3 battler. Altså nu bliver vi taget der. Vi har vundet 2 ud af 2, så det er ret godt. Jeg synes bare, at Warcraft det er så sjovt, fordi man kan spille med venner, altså hvis de også har en profil deri og alt muligt. Wow, hvor Mega Man skal gå ud. Shit, han er stor og big og lort, han er ret god. Wow, ham der healeren, han har fandme mange grunts. Det må jeg sgu sige. Shit. Mange har han lige? 4, 3, 4, 8, 12, 16, 17, 18, 19. 19. Shit. Jeg tror i hvert fald, at han er 19. 19. 4, 8, 12, 16, jeg er 19. Shit. Fandme meget. Puha. Vores Mega Man ser bare mega big ud. Han er vist en Mega Man. Okay, vi hopper snart ned. Han ser god ud deres. Wait, så er den lige lækker. Og så er vist en Tesla dims. Medic hover spotted. Medic Og hvis skam den ryster, det er bare fordi jeg skyder, så ryster den helt. Tesla flyer spotted. Og der er en mand der. Som er nok. Fucking dum, man går efter os. Det er også lidt dumt. Medic cruiser spotted. Ja, ja. Hvis jeg lige kunne høre noget, det var bare lige min far. Wait, shit. Nakker mig! Flygt! Flygt! One boy, one. From to the sides. Okay, ja, nu har vi ham. Ham. Nakker ham. Det var ikke lige mig, der fik ham, men ret godt.
bare altid skudt der skunds af. Altså. Nu kan han jo ikke noget. Og jeg fik et Tesla kill. flyers 2 kills spotted. her. Og der er Tesla flyeren. Det var jeg også for ham. 3 kills. Hey, 3 kills. Ui! GG, 3 kills. Det skulle ret godt. Ja, så vandt vi også den. 3 ud af 3 har vi vundet. Altså games. Og det var ret sjovt games det. Jeg elsker bare at bygge robotterne, men jeg havde bare nogle gange lidt meget af de der robotter i lidt tid. Så bliver det bare sådan lidt kedeligt at spille, når man har spillet meget. Den har jeg næsten lige lavet, så den er ret sjov at spille. Ja. Det var nok bare lige det, jeg ville vise her i dag, så vi ses YouTube. Hej hej.